God morgen. Dejligt at være i Betania Kirkecenter igen. Og dejligt at være i jeres stuer. Hvem havde troet på det, at vi kommer i en tid, hvor vi skal holde gudstjeneste i stuerne igen? I vores hjem. Men det gjorde den første kirke også, så rigtig dejligt, at I er med der. Jeg håber, I er der. Jeg kan jo ikke se jer. Jeg havde glædet mig til at være sammen med jer, men det må vente til en anden gang. Jeg har givet min tale en overskrift, der hedder "Tro ikke på alt, du tænker." Tro ikke på alt det, du tænker. Vi har mange tanker i vores hoved, og ofte er vi fristet til at lytte til de stemmer i vores hoved. Jeg mener ikke stemmer, du hører stemmer, men du ved alt det, hvad du tænker og hvad der foregår i dit hoved. Det kan være nogle gange svært at forholde sig til det. Og selvom man er blevet kristen og har sagt ja til Jesus, så forandrer ens tankegang sig ikke fra en dag til den anden. Paulus siger faktisk til os, at vores sind skal fornyes, eller vores tanker skal fornyes, og det er sådan en livslang proces. Og jeg tror, en af de meget, meget vigtige ting i vores liv, når vi har sagt ja til Jesus og følger ham, det er, at vi skal finde ud af, hvem han er, hvem han virkelig er. At vores antagelser om ham, de bliver afprøvet. Fordi vi har alle sammen et billede af Gud, vi har alle sammen et billede af Jesus, og det skal møde virkeligheden. Vi skal finde ud af, er det sandt, det hvad jeg tror om ham. Jesus udfordrer faktisk sine disciple, da han går en tur med dem på vej et eller andet sted hen, hvor Jesus spørger sine disciple, hvad siger folk om mig? Hvad siger de om mig? Og det er ikke fordi Jesus har en identitetskrise og skal finde ud af, hvem er jeg egentlig? Men han spørger, hvad siger folk om mig? Hvordan ser folk mig? Og der er en del, der svarer, og så nogen siger, jamen, det er nogen, der siger, at du er Johannes Døberen, og nogen siger, at det kan være, at du er Elias, eller du er genopstået, du er Jeremias, du er en af de her store profeter. Og der er så mange bud på, hvad folk tænker på, hvem Jesus egentlig er. Men så henvender han sig til disciplene og siger, hvem tror I, at jeg er? Det er interessant, ikke? De er gået sammen i over et år eller to måske. Og så spørger Jesus, hvem tror I, at jeg er? Og jeg vil stille det spørgsmål dig i dag på Jesu vegne. Hvem tror du, at Jesus er? Nå, jamen han er Guds søn. Nej, hvordan er han? Hvem er han? Hvad er dit billede af ham? Fordi dit billede af ham er meget, meget afgørende, hvordan du lever i dagligdagen. Vi har alle sammen et billede af den nye amerikanske præsident, Joe Biden. Vi er alle sammen et billede af den gamle præsident, fordi der blev sagt så meget, og han har selv meldt så meget ud. Men jeg er overbevist om, hvis vi vil mødes med ham, eller kunne mødes med ham, så vil vi opdage, hold da op, han er et helt andet menneske, end jeg egentlig troede, han var. Fordi når du kommer tættere på og lærer mennesker virkelig kende, så forsvinder alle dine antagelser om en bestemt person. Og nogle ting bliver selvfølgelig afkræftet, andre bliver bekræftet. Peter siger i sit andet brev, jeg ønsker for jer, at I hele tiden må vokse i jeres forståelse af Gud. Han siger, vi som følger Jesus skal vokse i vores forståelse af Gud, hvem han er. Fordi, siger han, der vil vi opleve en stadig større rigdom af nåde og fred. Og hvem vil ikke have mere nåde og mere fred i sit liv hver eneste dag? Det har jeg i hvert fald lyst til. Så det er afhængigt af, at jeg vokser i min forståelse af Gud. Så der for at vende tilbage til Jesus' spørgsmål til disciplinerne, der han spørger, hvem tror I, at jeg er? Så siger Peter lige pludselig, jamen du er Guds søn, Messias, den frelser. Så siger Jesus, det kunne du ikke vide, bare ved at kigge på mig. Det er min far i himlen, der har åbenbaret det for dig. Det ord åbenbaring, det betyder, at det har min far vist dig. Du har fået kundskab, overnaturlig kundskab fra Gud, at det er mig. Og når vi i Bibelen, så ved vi faktisk, at det er kun Guds ånd, der kan forklare os, hvem Gud er, og give os en forståelse af, hvem Gud er. Det vil jeg ikke komme længere ind på, det kunne man bruge lidt længere tid på, men jeg tager det som givet, at vi har en forståelse af, at det er kun Guds ånd, der kan vise os, hvem Gud virkelig er. Så hvordan arbejder jeg sammen med Helligånd, at jeg forstår mere, hvem Jesus er, får en større forståelse af Gud? Skal man læse teologi? Skal man gå på en bibelskole? Skal man trække sig tilbage i et kloster og bare læse i Bibelen hele dagen?
Hvordan er mine chancer som helt almindelige samfundsborger, at jeg får en større forståelse af Gud? Jeg har overhovedet en chance. Og jeg har lyst til i dag, hvis jeg noget fra det gamle testamente, hvor Helligånden virker i tre mennesker. Jeg bruger de her tre mennesker som et eksempel. Det er faktisk en meget velhavende familie, eller det er et velhavende ægtepar i Mellemøsten fra en anden kultur, som ikke kan få børn. Og der er en au pair-pige involveret i alt det her. Og det ender med, at der er masser af konflikter, der er masser af tid, der går. Men alle tre får en oplevelse med Gud. Alle tre får et større billede af, hvem Gud er. Og det har jeg lyst til at kigge på, fordi det har så meget med vores hverdag at gøre. Det er så naturligt, når vi først kigger på det. Når du har læst Bibelen i lang tid, så tænker du selvfølgelig, du har allerede gættet det. Det er Abraham og Sarah og Hagar. Men når man kigger sådan og fjerner navnene, så er det bare en helt almindelig hverdagshistorie, hvor alle tre finder ud af, hvem Gud er. Og jeg har lyst til at læse det her afsnit fra 1. Mosebog, kapitel 16. Der står følgende her. Abrahams kone, Sara, kunne stadig ingen børn få, men hun havde en egyptisk slavepige, der hed Hagar. En dag sagde hun til Abraham, Herren har hindret mig i at få børn. Prøv du at gå ind til Hagar. Måske får hun en søn, som jeg kan regne for min egen. Abraham gik ind på forslaget, og Sara gav ham egypterpigen Hagar som sin anden kone. Dette skete 10 år efter, at Abraham var kommet til Kanaans land, men da Hagar blev gravid, viste hun foragt for Sara. Sarai beklagede sig til Abraham. Hvorfor tillader du Hagar at være nedladende over for mig? Jeg gav din slavepige for at kunne få en søn, men nu hvor er hun gravid, har hun ingen respekt for mig. Må Herren selv dømme, om du eller jeg har ret. Siden hun er din slavepige, kan du gøre med hende, hvad du vil, svarer Abraham. Fra deraf var Sarai så hård imod Hagar, at hun til sidst løb sin vej. Herrens engel fandt hende på en kilde langs den øde vej til Shur. Englen sagde til hende, Hagar, Saras slavepige, hvor kommer du fra, og hvor er du på vej hen? Jeg løber væk fra min frue, svarede hun. Vend tilbage til din frue, og alle lød hendes fortsatte engel. Jeg læser bare lige jeg undlader nogle enkelte vers her. Efter den oplevelse omtalte Hagar altid Herren, der havde talt til hende, som den Gud, der ser mig. For hun sagde, jeg har set den Gud, som ser mig. Det er en meget, meget interessant beretning med tre forskellige personer involveret. Og jeg vil gerne starte med hende, Sara. Hun siger, Herren har hindret mig i at få børn. Og det var hendes opfattelse af børn af Gud. Det var hendes opfattelse, at det var Gud, der har hindret hende i at få børn. Og så siger du, jamen når det står i Bibelen, er det så ikke bare sandt, at det er Herren, der har forhindret, at Sara kan få børn? Der skal man passe lidt på. Guds ord er fuldt inspireret, og alt, hvad der står i Bibelen, er givet af Gud. Men ikke alt, hvad der står i Bibelen, er sandt om Gud. For eksempel, da Job siger, Herren har givet, og Herren har taget, og lovet være Guds navn, så ved vi, som læser resten af historien, det vidste Job ikke, vi, der kender resten af historien, som vi læser i Bibelen, at det er faktisk djævlen og Satan, som var kommet mod Job og havde taget de ting. Det var ikke Gud, der havde taget det væk. Det var hans modstander. Og når vi skal passe på, at vi læser sammenhæng i Bibelen. Og jeg vil påstå, når Sara siger, at det er Herren, der har hindret mig i at få børn, så er det hendes billede af Gud, som ikke passer. For det første vil jeg sige, fordi bagefter siger Gud, jeg har et barn til dig. Du får et barn. For det andet kan vi se, at Gud hele tiden har sagt, bliv frugtbar, og jeg vil gøre alt, hvad I kan for, at I får børn. Så der er ingenting, der hentyder, hvis du ser skriften som helhed, at Gud forhindrer nogen i at få børn. Men i hendes hoved, der var det Gud, der havde hindret hende i at få børn. Så det interessante er jo, at Gud taler til Sara senere, og hun finder ud af, okay, Gud ved faktisk, at jeg får et barn. Hun kunne slet ikke tro på det.
Hun griner faktisk, da hun hørte, at Gud siger til hende, du får et barn. Det er også fordi, hun var blevet så gammel, at hun tror, at det er umuligt. Sagen er bare, det var Gud sagde til hende, det rokkede så meget ved hendes tankegang, som var så indgroet. Det er Gud, der har hindret dig. Og forestil dig, at du tænker, at det er Gud, der har hindret dig i at få børn, og du vil gerne have et barn. Så har du heller ikke lyst til at bede, ikke? Hvorfor skal du bede til Gud? Det er jo ham, der har bestemt det. Det er slut. Det er det eneste håb, du har. At det er ham, der kunne måske ændre tingene. Nej, men det er han, har det bestemt. Det skal du overbevise ham. Skal du virkelig presse ham? Og det kan du ikke. Vi kan jo ikke bede Gud om at skifte mening på den måde. Det kan ikke lade sig gøre. Så det har faktisk rigtig meget at gøre med, at vi finder ud af, hvad tænker Gud? Hvad er mine tanker om Gud? Og hvis du kigger lidt på, hvad der så sker her lidt senere, så lad os læse 1. Mosebog kapitel 21. Der står der noget interessant. Herren velsignede Sara fra vers 1, som han havde lovet. Hun blev gravid og fødte Abraham, min søn, i hans alderdom. På det tidspunkt, som Gud havde sagt, Abraham kaldte sin søn Isak. Og så står der, ved denne lejlighed sagde Sara, Gud har fået mig til at le. Og alle, som hører om det her, vil læse sammen med mig. Kan du se, hvad der foregik i Sara i en helt almindelig hverdag? Hun kunne ikke få børn. Hun troede, det var Gud, der havde sørget for, at hun ikke kan få børn. Gud taler til hende, og der bliver rokket ved hendes tankegang, og der sker faktisk langt. Det er en langtidsproces i hverdagen. Hun skulle leve med det her hver dag, hvor det endelig sker, at hun får et barn, og så siger hun, Gud har fået mig til at le. Og det er hendes vidnesbyrd om, hvordan Gud er. Det er en fed historie. Men det er også en meget, meget dagligdags historie, fordi hvis du vil sige i dag, jamen der var en kvinde, som ikke kunne få børn, og så blev hun ret gammel, og så fik hun et barn alligevel, så ville jeg tænke, nå jamen, okay, ikke? Det var det. Men for Sara, der blev det meget personligt, at Gud gjorde noget i hende, og hendes billede af Gud blev forandret, og hun sagde, Gud har fået mig til at læge, og mange, der ser det, vil læge sammen med mig. Hendes tankegang blev totalt forandret. Din dagligdag og min dagligdag skal forandres af, at vi ser, hvordan Gud er. Hvor du får i din dagligdag, i dine helt almindelige udfordringer, hvor du får en åbenbaring, hvordan Gud er. Og det kan du bare helt personligt blæse ud og sige, Gud har fået mig til at le, eller Gud har givet mig et job, eller Gud har givet mig det her. Og jeg ved det ham. Han er så god. Og der, hvor du tænkte noget helt andet før, har du fået et nyt tankesæt. Sara ser en ny side af ham og taler om det, og det bliver et personligt vidnesbyrd. Jeg mener, at det er meget, meget vigtigt, at vi alle sammen får vores personlige historier frem, hvor vi hører fra Gud, hvor nogle gamle tankemønster virkelig bliver afmonteret. Lad os tage det næste eksempel. Slavepigen Hagar. Hun har det svært. Det er jo en helt anden kultur, men lige pludselig så får du lov til, eller så bliver du en, der skal gå i seng med din chef, ikke? Og så skal du have et barn med ham, og det skal ikke engang være dit eget barn, du bliver en slags rugemor, og så bliver du foragtet af din chef eller chefens kone. Det er altså faktisk en meget, meget træls situation, du kommer helt i klemme her. Det har været en anden kultur, men jeg kan godt sætte mig ind i hendes situation, så godt jeg nu kan, og sige, det her det må være forfærdeligt. Og så flygter hun. Det er da logisk, det er da klart. Hvem har lyst til at leve under sådan nogle vilkår? Bliver hånet og bliver set ned på og bliver behandlet hård. Så lige pludselig siger Hagar, jeg kan ikke holde til det mere. Jeg er nødt til at flygte, jeg skal ud af det her. Og så smutter hun. Det viser sig så, at Gud møder hende der og taler til hende. Og som vi læser, så bliver hun trøstet af Gud i den situation. Og Gud giver hende meget, meget klare anvisninger. Hagar, gå tilbage, selvom det er hårdt, gå tilbage til Sara. Jeg skal nok passe på dig, og jeg skal være med dig, og jeg skal være med dig med din søn. Jeg kan forestille mig, at den unge pige her, vi ved ikke, hvor gammel hun var. Hun var mellem 16 og 24, eller et eller andet. De var jo meget unge dengang.
så at hun tænkte, Gud ser mig ikke. Hvor er du henne, Gud? Har du forladt mig? Det her, det er for svært. Jeg kan ikke klare mere. Alt det her, alle hendes tanker og følelser om Gud bliver lige pludselig ramt af, at Gud taler til hende, og hun siger, nu ved jeg, at du ser mig. Hendes situation var ikke engang forandret endnu. Det er jo ikke sådan, at lige pludselig alt bliver fantastisk, og Gud siger, jeg har et eller andet til dig, hvor du bor i en palads, eller alt skal bare blive fantastisk. Nej, bare den der pointe, at hun fanger, at Gud ser mig, og han er med mig, når jeg går tilbage til Abraham, og når jeg går tilbage til Sara. Det forandrer hele hendes syn på Gud, på sig selv og andre. Her kan du se, hvor fornyelse af sindet forandrer vores livsstil. Hun gik tilbage, og havde ikke alt var lige pludselig meget let, men hendes holdning og hendes tilgang til tingene forandrer sig. Hvorfor? Fordi Gud rokkede ved hendes tankegang. Lige pludselig gik hun hver eneste dag med den tanke, Gud, du ser mig. Du ser mig, når jeg arbejder for Abraham. Du ser mig, når jeg henter vand. Du ser mig, når jeg laver mad. Du ser mig, når jeg gør rent. Når jeg laver mit job. Du ser mig, Gud. Og du er med mig. Du er med mig i den her situation. For mig er det et fantastisk billede på, hvordan Gud rokker ved vores tankegang. I en helt almindelig dagligdag. Og hvis den historie ikke var havnet i Bibelen, så var den ikke så kendt. Så var den faktisk en historie fra en helt almindelig slavepige et eller andet sted der i Mellemøsten, som folk aldrig nogensinde har hørt om. Men hendes historie bliver lige pludselig til et vidnesbyrd for millioner eller milliarder af mennesker. Hvor mange mennesker har læst Bibelen? Alle dem, der har læst det, har læst om Hagar, som fortæller, og hun var ikke en af de der store kanoner, der skal rejse rundt og fortælle om Jesus eller om Gud og være et kæmpe vidne, men en lille slavepige, som i sin hverdag, i sin dagligdag, har et vidnesbyrd, du er en Gud, der ser mig. Det kan ske for dig. Og det handler ikke om, at du kommer ind i Bibelen eller et eller andet stort magasin og alt det ene andet, men at du har et vidnesbyrd, hvad Gud har gjort for dig. Og det kan være, at det kun fem, der hører det. Men det er ægte, fordi jeg har tænkt sådan her. Jeg mødte Gud, han talte til mig, han viste mig noget, og nu kan jeg fortælle, Gud er en Gud, der ser. Du har to forskellige oplevelser af Gud. Du er en Gud, der får mig til læ, du har en Gud, som ser mig. Jeg har lyst til at læse lidt mere, fordi nu går vi lidt til Abraham, den tredje person i det her, som har en oplevelse af Gud. Kapitel 21, som jeg lige har læst, så lidt senere står der, drengen voksede til og blev vendet fra. I den anledning holdt Abraham en stor fest. Men da Sara opdagede, at Ismael drillede hendes søn Isak, sagde hun til Abraham, jag den slavekvinde og hendes søn bort, for slavekvindens søn skal ikke have del i arven sammen med min søn Isak. Det blev Abraham meget oprørt over, for Ismael var trods alt hans søn. Men Gud sagde til Abraham, vær ikke bekymret for slavekvinde og hendes søn, gør som Sara siger. For det er gennem Isak, din slægt skal opbygges, men jeg vil gøre slavekvindens søn til et stort folk, fordi han er din søn. Her har vi en anden historie, hvor ens tankegang bliver forandret. Da Abraham hører, at hans kone Sara siger, nu skal du jage hende væk. Nu er det slut. Nu skal Hagar ikke være her længere, og Ismael skal heller ikke være her. Så tænker han, det er løgn det her. Han bliver helt oprørt, står der. Og Abraham har været sådan meget, meget fredselskende menneske, synes jeg. Når han bliver oprørt, så er han virkelig oprørt. Så er han virkelig i kog og siger, det kan du bare ikke mene. Og jeg kan forestille mig, fordi han er været Guds ven, at han tænkte, Gud er på min side. Selvfølgelig skal jeg tage ansvar for Ismael, selvfølgelig skal jeg tage ansvar for Hagar, og jeg er en gentleman, og jeg er en Guds ven, og jeg er en Guds mand, så jeg passer på de to, så niks der. Det har du ikke noget at sige om, Sara. De bliver her. Og så taler Gud til ham. Og Gud siger, det kan vi ikke lide, men gør som din kone siger, ikke? Det passer ikke lige. Men ærligt talt, Gud rokker ved hans tankegang. Gud rokker ved Abrahams tankegang og siger, i den her tilfælde, jeg ved godt, du er bekymret for Hagar, jeg ved godt, du er bekymret for Ismael, men det skal jeg nok tage mig af. Du hører efter, hvad din kone siger. Og jeg ved ikke, om vi virkelig kan forestille os, hvad det betyder i den kultur. Der havde manden bare noget at sige, og kvinder havde ingenting at sige. Jeg kan sige det ikke. Mænd og kvinder, der var kæmpe forskel.
og mænd var meget dominerende. At en mand med sådan anseende og som har så mange ansatte og sådan en stor mand gør, hvad hans kone siger. Det er ret vildt. Men det er jo klart, han forstår lige pludselig, hvordan Gud tænker. Og lige pludselig er det ikke sådan, okay, så gør jeg bare, hvad Sarah siger. Jeg tror, der gik en proces i hans hoved, i Abrahams hoved, hvor han tænkte, okay, jeg er nødt til at aflægge den her tanke, mit billede af min kone, at jeg skal bare dominere. Det dropper jeg. Og jeg behandler hende ordentligt, jeg behandler hende med respekt, og i det her tilfælde skal jeg faktisk gøre, hvad hun siger, fordi Gud beder mig om at gøre det. Og i respekt for Gud, og i respekt for Sarah, så gør jeg det. Han havde forstået det. Så min pointe her i dag er bare, at du kan se det i alle tre. Det er jo hverdagshistorier. Selvfølgelig står det i Bibelen, og derfor er de sådan meget, meget kendt som nogle store historier. Men hvis du overdrager historien og det, hvad der er sket ind i vores hverdag, så kunne det ske for dig i dag eller i morgen. Sådan en familiekonflikt, sådan en sammenkoblet familie, ikke? Det sker alle dage i Danmark. Og midt i det konflikt, midt i de problemstillinger, midt i alt det kaos, der åbenbart Gud sig. Der er en helt naturlig del, men der er en helt overnaturlig del. Og tre personer kommer efter flere år, og masser af ballade og konflikt, og hvad ved jeg, så kommer de ud og siger, du er en Gud, der ser mig. Du er en Gud, der får mig til at le. Og du er en Gud, der taler til mig og fortæller mig faktisk, hvad jeg skal gøre med min kone, og hvordan jeg skal behandle min kone. Det er for mig meget, meget praktisk. Meget nede på jorden. Og det vil sige, alle kan være med til at få en åbenbaring af Gud. Du kan få en åbenbaring af Gud. Du skal faktisk have en åbenbaring af Gud, hvem Gud er. Gud vil gerne forandre dit syn og dine tanker, hvordan du tænker. Det er derfor, Jesus spørger, hvem tror du, at jeg er? Og der, hvor du har sagt, jamen Gud har forhindret mig i, at jeg får børn. Du bliver lige pludselig sige, okay, du er den Gud, der får mig til at le. Jamen du ser mig aldrig, og du kender ikke mine problemer, og du kender ikke mine konflikter. Du bliver lige pludselig en, der siger, du er en Gud, der ser mig. Bibelen er fyldt med den slags beretninger, hvor vi kan se, hvordan Gud forandrer vores tanker, vores syn på ham. Og det kræver tid, og det kræver bare en helt almindelig hverdag. Den historie, den strækker sig over flere år. Vi tænker hele tiden, at hvis du skal have en åbenbaring af, hvem Gud er, så skal du sidde et eller andet på din stol og sidde og meditere lidt, og så kommer det. Jeg vil gerne fortælle dig, at Gud vil gerne åbenbare sig i din hverdag. Hvor du går rundt i nogle tanker, og der bliver rokket ved nogle af de tanker, og du tænker, måske er det jo nu også virkelig sådan? Er det nu, at er Gud virkelig sådan, eller er han anderledes? Og som Helligånden bruger til at forandre dit syn af ham. Den tid, vi lever i, er faktisk ikke nemt. Fordi der er så mange stemmer også udefra. Der er så mange, der vil fortælle os, hvad der er virkelighed, og hvad der ikke er virkelighed, og hvad der foregår. Og alle de kendte konspirationsteorier. Jeg er helt overvældet eller chokket over, hvor mange af os kristne tror på konspirationsteorier. Det er sindssygt. Det er Bill Gates, der er næste antikrist, og alt muligt fis, hvor jeg tænker, hold da op, bruger vi virkelig tid på at beskæftige os med sådan noget, som bygger på frygt, og det er en og det anden, og mærkelige kilder, og bare fordi der er en, der siger, Gud har sagt til mig, sådan vil det være. Prøv nu her, lad være med at tro på det. Der er så mange, der står op og siger, Gud har sagt til mig. Er det sandt? Nej, ikke nødvendigvis. Her er en gudskvinde, Sara, der siger, han har ændret mig i at få børn. Står han der i Bibelen. Men når du kigger ordentligt efter, passer ikke. Det passer ikke. Det var Gud, der ville give hende et barn. Der er Gud, der har givet hende et barn. Gjorde alt for, at hun får det. Og Gud lever faktisk med, det er så det gode ved Gud, han er så storsindet, at han lever i lange perioder med vores forkerte antagelser af ham. Hvis du tænker, at Gud slår en ihjel, bare fordi han siger noget forkert om ham, så tror du forkert. Ellers var jeg død for længe siden. Måske, selvom jeg mener det godt, ikke? Gud går jo ikke hen som i gammeldags profet, bare for, når der en, ligesom i det gamle dag, i det gamle testamente, når der var en profet, der sagde noget, så bliver han straffet med det samme. Sådan er det overhovedet ikke. Så derfor er der masser af meninger, forkerte meninger, og dine egne tanker om Gud, jeg kan love dig, 50% af dem, de passer ikke. Og det er svært at indrømme. Fordi vi alle sammen har fået et billede af Gud, og dannet et eget billede af Gud. Men Jesus kommer ind og siger, kom nu, lær sandheden at kende,
Og sandheden vil gøre dig fri. Virkelig gøre dig fri. Lær sandheden at kende. Der bliver brugt et ord, som er meget, så beskriver egentlig noget meget intimt, at du virkelig ved det indeni. Nu, okay, det her, det er sandt om dig, Gud. Så når Jesus spørger dig, hvem tror du, at jeg er? Hvad er dit svar? Og nu kan jeg vil gerne invitere dig ind, at du er åben for det i din hverdag. At du siger, Jesus, jeg vil gerne vide, hvem du er. Jeg vil gerne, at du rokker ved mine billeder, som har forkert af dig. Fordi, som vi ser i den her beretning med de tre personer, med Abraham, Sara og Ismael, så havde det kæmpe konsekvenser på deres hverdag, hvordan de så Gud. Det havde kæmpe konsekvenser, hvordan de behandlede hinanden. Deres tilgang til livet har virkelig noget med at gøre med, hvem du tror, at Gud er, og hvem du selv er. Så lad mig bede en bøn her til sidst, at du åbner dig for, at Helligånden åbenbarer dig i hverdagen, hvem du er, hvem Gud er. Det er en lang proces, men inviter ham ind i din hverdag. Han vil gerne vise sig for dig, så du som Sara kan sige, åh, jeg troede, det var Gud, der hindrede mig i at få børn, men det var Gud, der fik mig til at le. Og dit vidnesbyrd, det bliver dit helt egen vidnesbyrd. Jeg ved ikke, hvad du kæmper med i øjeblikket. Jeg ved ikke, hvad du tænker i øjeblikket. Jeg ved ikke, hvad der kører dig på. Men du skal have det samme historie. Du skal have en lignende historie, som Sara og Hagar, hvor du kan sige, det har Gud gjort for mig, og sådan er han. Jeg oplever ham. Lad os bede sammen. Jesus, jeg takker dig, at du er sandelig Guds søn. Død på et kors for vores skyld, men du er også opstået, Jesus, og du lever i bedste velgående. Tak, at du har fantastiske planer og tanker om os mennesker, men for os alle sammen og for vores jordklode. Tak, at det er dig, der er her, og det er dig, der styrer, Jesus. Og vi vil gerne, i den her tid, hvor der er så mange input, hvor der er så mange tanker, hvor der er så meget frygt, hvor der er så meget bekymring, hvor der er så meget det ene og det andet, vi vil gerne se til dig, at du giver os din tilgang til tingene. At vi ser, hvordan du er, og hvem du er, og hvem vi er i dig. Åbne vores øjne, Jesus. Åbne vores øjne i hverdagen, at vi kan se det. At det ikke bliver så kompliceret, Jesus. Men at det bliver en del af vores hverdag, hvor vi ser, hvem du er, og hvordan du er. Og tak, at når vores forståelse af dig vokser, så vil din fred og din nåde blive større i vores liv. Tak for den her fantastiske bivirkning. Jo mere forståelse vi får af dig, så vokser vi i freden, freden i vores liv og i nåden. Tak, Jesus, for Betania. Jeg vil sige dig, enhver, der har været med til at lytte, og tak, at du møder hver eneste dag hjemme, Jesus. Du møder folkene i deres lejligheder og huse hjem, Jesus. Tak, at du er til stede og viser dig, hvordan du er. Amen. Amen.